en god nok start. Runde. Nå, han bukker mit Skype igen. The fuck? Nå. Mit Skype. Det må også have undskyld. Nå, men jeg skal spille noget survival med Rune, som var her lige før. På juvelzone. Vi har bygget en faction. Og jeg har hæs. Hvor er han henne? Ah, der. Hov. Han skriver lige. Så, jeg har startet, jeg har forklaret den. Det er ham der. Lol, jeg havde pil. Nej, nu er min pil brændt. Det er skyld det hele. Selvfølgelig gør det. Skal du ellers gøre. Den træk vidt. Og jeg har svampe. Der hørte hvad? Det er nok kun dig. Ja, okay. Jeg kan se det. Selvfølgelig, det handler altid med gratis. Skal vi gå tilbage? Jeg skal spise. Kuldegysninger. Hvorfor er der en tandbørste herinde? Cool. Jeg har en tandbørste på mit værelse. Kød. Smager godt. Hvor starter jeg henne? Lol. Vand. Okay, jeg laver vand, så lige når man kommer ind, så ryger jeg med lige vand. Seriøst. Kult. Cool. Lava er sgu da ikke koldt. Hvorfor gør det ikke med? Gør jeg med en pickaxe? Ja. Ja. Nu er jeg her. Okay, og så if home. Hvad skal vi lave? Lol, er den stoppet med optag, tror jeg. Det ved jeg ikke. Jeg skal lige tjekke om det er stoppet. Hej efter en kort pause. Hvor er du henne? Er du stadig i netter? Skal vi gå op til overfladen? What's the stars? Det vidste jeg godt. Så dum er jeg heller ikke, Rune. Og 3. Lol, det var vores hus. Det gjorde jeg bare ikke lige det der. Ups. Jeg er meget uheldig i dag. Nu rendte hele vejen ned ad trapperne. Nej, så rendte det derind. Tror jeg. Det ved jeg ikke. Jeg finder det der træ. Jeg tror det er det der. Er det ikke spruce wood, jeg har brugt? Runde. Ja.
Wow. Miau. Vil du med op til overfladen? Wow, jeg skal ikke ind der. Wow, jeg har syge legspikes lige nu. Wow. Lexi leg. Jeg tror lige, jeg bliver nødt til at gøre sådan her, mens jeg lægger sådan short. Max FPS, fancy, fast. Det bliver jeg lige nødt til at gøre, for ellers lægger det. Ja, det gør det jo alligevel. Det er helt væk skide. Det er også fordi, vi er ved det vand her. Rune, vil du mere op eller ikke? Nej, nu lægger det igen. Nej, lol, det gjorde det ikke engang. Det var bare fordi, det stod stille. Så gå nedad. Undskyld, hvis jeg kan se mine leg spikes. That's not so good. Hvor skal jeg hen? Bum, Karl. Bum. Wow, det er virkelig en underlig trappe, I har. Wow. Splæk. Jeg trænger virkelig til at rense min computer. Nu skal det bare op af. Ej, det kunne være nederen, hvis der var higher i Minecraft. Og så man døde hver gang, ligesom det der Build the World der, som du nok ikke har set. Nej. Hey, jeg har fundet land. Jeg har fundet crafting table. Jeg er lige ved at være på opdagelse. Kommer du eller hvad, Rune? Bare tæppe til mig. Wow. Læk. Og lak. Og lak. Og lak. Jeg tager et crafting table. Fordi jeg er crime writer. Har du tapet? Ja. Nu skal det graves. Eller mines. Og skov. Flint. Så kan jeg lave en lighter. Lol, gjorde han det? Gjorde Mads det? Det er sgu en overraskelse. Sæt. Nederen. Han skulle have fået 12. Jern. Det var da luksus. Wow, det var meget. Det kan godt være, det så underligt ud med min texturepack. Det ligner sådan noget læder, der bare hakket ind i det sten med det normale. Hvorfor kan jeg ikke samle det op? Der er laggrunde. Eller mit internet. Eller nej, mit Skype. Nu skal jeg lige fortælle jer, hvad der sker. Mit internet, det går ikke. Jeg ved ikke, om I kan se det eller noget. Men det er bare min Skype, der bugger totalt. Og så ryger det bare ud. Det var så mit internet. Stopper lige optagelsen, så kommer jeg tilbage. Så en kort pause igen. Er jeg lige ude og undersøge? Jeg har faktisk fundet hjerne, og jeg har også fundet en creeper. Jeg er mega heldig. Og kyllinger og får og Wow, det ser mærkeligt ud, den texturepack her. Ej, nu er der ikke skal komme læk. Ja, der sprang den så en ko. Og så fik jeg mad for det. Og det var også ved at springe kylling. Der skal bare et slag. Bum, bum. Og der får. Bums. Og den har et liv.
ko. Ja, har du tippet? Hej over. Hvem er det, der skriver hej? Tilbage hvad? Lol. Nå. TP, ACC, PT. Nej, der er ikke noget, der lå 30 kul. Hvad er det der? Lol, der går bare sådan mega langt hul ned. Det kan altså have noget mega sygt armor og sådan. Ja. Hans farkontrol. Er det ikke F-map, man skriver? Jo. Girls og one class. Et F-map auto, man skriver. Ja. Nej, nu er det disabled. Nej, helvede. Jeg gider ikke det så. Alle TFA. Hvorfor det? Har jeg ikke lige lyst til. Her får en hus, det tror jeg, men det er bare det der delete. Et hus. Jeg har fundet årkanderrunde. Og bitte sø. Og det dømte det der. Jeg har fundet en grotte. En meget lille grotte. Og meget af der. Og der er en sur ulv. I don't like sur ulve. Der har været nogen også. Det er dig, der har været der. Der var en sur ulv. Så er det sikkert dig. Det er du. Du sagde ej okay, så det er du. Det er du da. Rune, du kan lige så godt indrømme det. Hey, der er en hund. Dø, hund, dumme hund. Dumme. Jeg skal ikke sætte mig liv, jeg skal noget mad. Så er bare nogle mad med nogen. Mad. Det er toast. Det smager godt. Trash. Nej, nu er det at blive mørkt. I don't like it. Put your hand. Hey! Nå, okay, den har du æbbe, den her. Der er godt nok. Hele huset, det er bare smadret. Hele huset her, det er bare smadret. Her er den min. Jeg tør ikke gå derned, hvis du er værd, der smidt lava. Nej, det var bare en anden etage. Nå, eller noget man ikke. Vi snakker lige nu. Det var helt sindssygt. Cecilies kister. Det er nok det der gøde ting, jeg startede. Sagde. Sand nederst. Jord øverst. Nederst træ. Jernkoladier øverst. Det betyder det så det er nogen, eller hvad? Nej. Ja, sten det er også nederst, og det er også øverst. Der plejer et stykke kister her. Nu er jeg med. Undskyld, hvis der er nogen, der ser mere som det er ved jeres fiction. Vi har ikke noget at gøre med det. Oh shit, creeper. Nej, okay, jeg tror det var en creeper. Jeg synes bare, den var så pæn. If home. Nej. Mom. Og undskyldsforlig, vi kom til at spørge din skraldespande. Godt. Harne, hvad skal man lave? Hvad skal man lave? Jeg prøver at smide noget i bunkeren. Men til at starte med.
Han har da ikke lavet den. Han har i hvert fald ikke lavet den. Hvorfor blinker den der lampe? Jamen, jeg skal smide noget ud. Der står mit fabs. 20 seconds. Nu er tilbage. Vi stopper i 15, så det er 1 minut. Ja, nu stopper vi. Runde. Sig hej. Pænt. Hacker.